Nej, var det voldsomt det her. Nej, den ligger lige på den der. Nej, det kommer til at tage fri på løn. Det kommer til at være flere. Det er da med, de ikke kan. Det var det uhyggeligt. Ja, det var godt. Det synes jeg er sådan en Og det synes jeg kan jeg heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Der er nogle andre, der kommer der en ligesom den viser dem. Vi kan bare se her. Så nu er der ikke nogen pointe med den her. Har du taget et billede af det der, hvad der står der? Nej. Og tager du billeder med din iPad? Nej, jeg skal ikke op til det. Det skal ikke. Nej, han er aldrig, der vil kigge i kikkert. Nej, det er også nok for mig.